Hej alle derude. Jeg har valgt at lave en video, så jeg kan fortælle jer min historie. Jeg har i en lang periode været udsat for meget grov mobning. Jeg er blevet kaldt for en masse grimme ting i skolen, men også over Arto. Folk har kaldt mig for dum, sagt at jeg var tyk, sagt at jeg var grim, sagt at jeg var ulækker. Og det er ting, der bare virkelig er sårende at få at vide. Jeg har tilbragt alle frikvarterer næsten grædende nede på pigetoilettet. Jeg er kommet grædende hjem efter skole. Det har virkelig været hårdt for mig. Men heldigvis så har jeg haft 2 super gode veninder, der har været der for mig og støttet mig. Alma og Mallemusen, som jeg kalder hende. Tusind tak for jeres støtte. Det har virkelig hjulpet mig igennem det her. Jeg havde ikke klaret det uden jer. Og så har jeg et lille råd, hvis der er nogen af jer derude, der også bliver mobbet. Det hjælper en super meget, hvis man kan lave en CD med sin yndlingsmusik. For eksempel har jeg lavet en CD med en masse Sander og Burhan G, som jeg har hørt på replay igen og igen, når jeg har været ked af det. Det hjælper virkelig meget. Tak fordi I kiggede med.